Godmorgen. Klokken er 7. 10:10. Det er lidt for tidligt at komme op. Jeg går ikke sådan op. Jeg bare står op og ser Star Trek. Lad os gøre det. Sol er ved at stå op. Det er så fordelen ved ikke at drikke, det er, at man bare står op. Det er så også mange der drikker, står jo også bare op, og de drikker jo så bare videre der. På voksne mænd, som har været på værtshus, kommer hjem kl. 12, tager lidt stykker af natto. De tænker på allerede at drikke videre nu, hvis de vågner noget. Skal de lige have en morgenbajer. Så. Nej, dem der har været på natklub til 4-5 stykker er jo så nærmest kom hjem for en times tid siden. Yes, ved du hvad, man skal ikke tænke så meget på, hvad andre gør og sådan noget. Hvordan andre lever, så man har også sit eget liv, jo. Så glad for at leve på den måde, jeg gør. Jeg er ikke glad for, men jeg er glad for, hvorfor jeg ikke har drukket en masse går. Jeg er glad for, at jeg ikke er kommet hjem kl. 4 i nat her, 3 timer siden. Og brugt 2.000 kroner altså. Så lad os bare komme op med det for at spille Star Trek, det fik nok. Så jeg siger ikke så meget nu, jeg er rimelig søvndrukken. Det har været sidst på dag. Så lad os bare komme op, selvom jeg ikke skal op til noget. Yes. Så siger jeg ikke så meget, fordi klokken 7 om morgenen er lige vågen, så der er ikke så meget at sige, hvad skal jeg sige? Jeg tror også sagt, at der skulle være blevet sagt det sidste dag. Men regningerne er betalt jo, og skal se bare gennem måneden stille og roligt.
så jeg prøver at holde de der, min lille opsparing, prøver at holde de penge, så jeg også har dem i slutningen af måneden. Ja. Det er at få lov til at være ædru, så det er altså super luksus. Ikke har været fuld i så mange år, det er så lækkert. Det er så rart, når man har gjort det, man ved sådan der. Så man skal ikke tænke så meget over det, fordi jeg drikker jo ikke, så det er så også mange hundrede andre millioner mennesker, der ikke drikker. Der er også mange, der er muslimer og hinduer, hinduister eller sådan. Der er mange hundrede millioner mennesker, der ikke drikker sådan så tit. Så. Men jeg vil bare se Star Trek. Yes, giv en god lørdag.